En CO2-laser MedArt med en specielt scanner, som gør, at vi kan udføre fraktioneret CO2-laserbehandling. Apparatet kan uden scanneren bruges som vanlig klassisk CO2. Så den har som dobbelt funktion på den måde her. Og de settings, jeg vil bruge i dag, vil være 10,5 watt. Og resten indstiller via scanneren. Pulsbredden indstiller jeg til 4 millisekund pulsbredde. Og den sidste, de antal spots, man kan vælge mellem 6x6, 9x9 eller 11x11 antal spots. Og jeg vil til denne patienten bruge 9 gange antal spots med 4 millisekund pulsbredde og en effekt på 10,5 watt. Hvis vi siger til patienten her, som jeg nævnte før, jeg gør dette enten i sedation eller i sådan pre-cooling, hvis vi lige får lov til at se på her. I kan se, der er dybe og multiple akne cicatricer, icepeak. Desværre har patienten fået en del opblussen af sin akne siden sidste kontrol. Han var ellers fuldstændig afglattet. Så jeg vil forsøge at behandle området, som ikke har aktiv akne her. Hvis vi kigger på den anden side, I kan se her de der dybe akne-ar heroppe, og ikke mindst ved selve vinklerne heroppe. Er du klar? Mm. Jeg ved ikke, om det er muligt at se de der bitte små. Så fortsætter jeg, og I ser her er kunsten ikke at overlappe, ellers vil man opleve det, som vi har set i dag, at man kan få for stor forbrænding, for stor reaktion her. I kan se, at patienten er vældig afslappet. Kyllingen virker vældig bra. Når vi startede dette her, har vi forsøgt med at lave blokader, hvor infraorbitalis og trochlearis, og også herover. Men det viser sig, at det fungerer godt med pre-cooling og after-cooling, som vi ser med denne patienten her. Så jeg fortsætter, prøver ikke at overlappe. Og som sagt, indstillingen er, at den laver sådan firkanter på cirka 1 kvadratcentimeter med 9 gange 9 antal spots. Jeg flytter lidt på brillen her for at få arrene patienten har her i tinningen. Og så lige afslutningsvis det, man har centralt. De mest aktive områder behandler jeg ikke i dag, desværre. Det må vi vente til næste gang. Vi bruger Sikkerplast, som kan fås på apotekerne. Flere af vores kolleger bruger Aquaphor, som amerikanerne bruger, men som ikke er normalt tilgængelige i køb. De fleste af vores patienter vil ikke have vaselin, som også er effektiv måde postoperativ at behandle det her område på, for de synes, det er for klidset. Det er for lidt for ubehageligt for dem. Men Sikkerplast har fungeret godt i vores regi. Andre postoperative tiltag, vi har, det er antibiotikabehandling, både mod bakterier, som diclocil er standarden, dem der kan tåle diclocil, ellers er det erythromycin, samt Valtrex. Og de får patienterne profylaktisk efter indgrebet, samt en instruks, hvordan de skal forholde sig. Der er naturligvis profylakse mod UV-bestråling, fordi der er risiko for pigmenteringer, og det er noget, som patienterne må overholde de næste 2 måneder. Og så laver vi lidt. Man lægger mærke til, hvor hurtigt det her virker, og at man kan godt komme igennem behandlingerne uden lave blokade eller generel anæstesi.
Generelt regner man med en downtime på 4-5 dage. Det er ofte nødvendigt, at patienten sygemeldes efter dette her, hvis de har et arbejde med mere støv og der er risiko for infektion. Og med Valtrex-profylakse og diglocil-profylakse har vi kun set et enkelt tilfælde med vældig begrænset herpes simplex på hakken, og det har ikke resulteret i nogen ar eller dybere infektion.